Stauning Skole er en helhed, der giver dit barn muligheden for at opleve en rød tråd fra vuggestue til skolegang i de mest fantastiske omgivelser, hvor vi prioriterer udeliv og naturoplevelser. Vi ser det enkelte barn og lægger stor vægt på omsorg, fællesskaber, leg, anerkendelse, læring, trivsel og udvikling. De mindre børn trives i en lille enhed, hvor alle børn og voksne kender hinanden, og hvor skolebørnene dagligt kommer og leger med, hjælper og læser for de mindste. Vuggestue, børnehave, folkeskole og SFO ligger under samme tag, og derfor oplever vores børn en unik og tryg overgang til skoleliv. Vi vægter fællesskabet højt, og på skolen begynder vi alle dage med morgensang, dyrker leg på tværs af årgange, og en gang om året tager hele skolen på fælles lejrtur. Det er vores mål, at alle skal være glade for at gå i skole. Vi har et højt fagligt fokus, som starter med at sikre trivsel, for det giver grobund for god læring. Vi møder det enkelte barn i øjenhøjde og har fokus på mulighederne. Eleverne nyder godt af mange ture ud af huset til idrætsforløb, virksomhedsbesøg og ture i naturen. Efter skoletid er udeliv prioriteret som en fast del af SFO'en, ligesom vi også dyrker plads til relationer, hygge, kreativitet og fordybelse. Kom og oplev vores fantastiske sted.